På Danske Havnes Havnekonference i København den 18. til 20. april 2016, der glæder jeg mig til at møde Thomas Ritter. Thomas Ritter, han er professor på Handelshøjskolen CBS, og han skal tale om, hvordan man tænker på sine kunder. Og i Danske Havne, der arbejder vi med, at hvad der er godt for kunderne, det er godt for havnen. Og det betyder, at hver havn selvfølgelig skal kende sine kunder. Hvis man kender sine kunder godt, så ved man, hvad det er for noget mere salg, man kan lave til sine kunder. Hvis man kender sine kunder skidt, kan det være, at man får satset på det forkerte. I Danske Havne, der synes vi, det er en god idé med en specialisering og en konsolidering inden for sektoren. Og det kan det med at kende kunderne også være med til. Fordi hvis du kender dine kunder godt, hvis du ved, der er noget, du er rigtig god til, så kan du tiltrække flere kunder, der vil have det, du er rigtig god til. Og det betyder, at du i sidste ende bliver en bedre forretning som havn. Alt det, det skal vi diskutere på Danske Havnes Havnekonference den 18. til 20. april i København. Og jeg håber at se så mange som muligt, der sammen med mig og alle de andre vil drøfte, hvad der er godt for kunderne, det er godt for havnen.